Ali, nehme ich auch mal die Zigarette, die Kröte hier. Wunderbar, dass wir mal so ein schönes Dorf sind, haben. Melanese. Ich war beinahe mal vor der Fensterspur. Dann wurde viel zu früh. Viel hübsch. Aber kein Husten. Det kan være, der er med bad en gang imellem. Og hvis der er noget mere med dig, så får du... Prøv lige mere til de der sydafrikanere henne, ikke? Så sidder jeg kun og tænker på, at sådan en gang, så prøver jeg at sende med ud på os eller andet. Det er en håndsat, der er spændt. Det er der... Det er en masse amerikaner også vinder det. Der var det. Du så godt nu, 37, ikke? Jeg ved for mig selv, at vi kommer ikke se, så jeg bliver faktisk 38. Ja, 37. Åh, jeg vil have spillet på 35. Hvorfor er du der ikke sådan? Nej. Jeg har hørt noget om hvad skulle han lave for at vinde? Så løb ned i mulighed og hoppede over det.
Jeg synes,